5 socialrådgivere. Det er dem, vi samarbejder med. Okay. Så det er tit de samme, der kommer ud. Vi har gjort tæt samarbejde med dem. Vi kender dem, de kender os. De ved, at kvinderne får det. Det er en fordel. Altså. Ja. Så på den måde er det ikke. Og i andre kommuner, der er det sådan afdeling. Som paragraf 9 kan komme. Så samarbejder vi med den bedste. Og så er det tit, altså familieafdelingen bliver tit også involveret, fordi der er børn. Fordi, hvad skal man sige, den der betaler for opholdet, det er en afdeling, voksenafdeling, og dem der har med børnene at gøre, det er jo en anden afdeling. Så tit så arbejder vi sammen med flere kommunale sagsbehandlere. Der kan være mange til sådan et møde. Ja, det er også lidt sjovt, ikke? Altså, hvor mange der skal være med i over processen. Altså. Ja. Du sagde de andre samarbejdspartnere, institutioner, skoler og arbejdspladser og sådan noget, så det kan, der kan være mange bolde i luften. Jamen det her, vi har jo, altså vi laver jo den her opgave her, det handler jo ekstremt meget om fra, at kvinden hun altså kommer ind på krisecenteret, og så det hun så flytter ud. Og det er hele den her opbygning, og jeg samarbejder med kommunen, og det, jeg ved ikke. Hele den her proces, eller hvad man kan sige, ikke? Ja. Det virker da også, som om vi har fået den kortlagt. Jeg tænker det nemlig lidt. Jeg synes, vi kommer ind over det hele, når jeg ser på spørgsmålene. Ekstremt spændende arbejde, du har, må man sige. Det er det. Og det er godt. Altså. Det er spændende arbejde, det er berørende også arbejde. Ja, det er klart. Nogle gange, ikke? Ja. Eller det er det altid. Ja. Og det er selvfølgelig en lille smule mere hærdigt, men ikke altid. Nej. Der er familier, der går længere ind under huden end andre. Så Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad er tilsyn med jer? Vi gør det der, nu har vi fået et nyt tilsyn, ligesom alle andre. Der er kommet en ny tilsynsreform. Eller det, nu er jeg heller ikke leder her, så jeg er hørt lidt i ordene. Men det gør jo, der er jo en ny tilsynsvirksomhed, som fører tilsyn med os. Så vi skal snakke med nogle nye mennesker i år. Okay. Det skal vi faktisk allerede i næste måned. Du siger, alle har. Er det... Ja, men der bliver jo ført tilsyn med alle sociale institutioner i hele landet, ikke? Og det er nogle andre, end det var sidste år, hvor det igen var nogle andre, end det plejer at være. Det er en eller anden form for selvstændig, det ved vi ved mere om det her. Det bliver eventuelt. Vi har hørt det er en selvstændig firma, som kommer til at lave tilsynsarbejdet i år. Ikke? Og vi er spændt på det, fordi vi ved ikke, hvem det er, der kommer til at møde os. Og vi ved ikke, hvad det er, de vil spørge om. Det er min leder, der ordner det. Ikke? Hun har fået tilsendt en masse ting, hun skal beskrive, alt muligt, fordi vi skal jo også, altså tilsyn har også noget at gøre med den tilbudsportal, der findes, som vi jo er en del af. Altså en kommune kan jo logge sig ind på tilbudsportalen og se, hvad er det for det krisecenter, vi godt vil have vores kvinde ind på. Og for at kunne være på den tilbudsportal, der skal man leve op til nogle bestemte krav. Og dem har vi levet op til, men den skal reformeres. Så det sker også. Og det hænger sammen med tilsynet. Hvis vi bliver godkendt af tilsynet, så bliver vi også godkendt. Jeg tror, det er sådan, det hænger sammen. Det ved vi lidt mere om. Så bliver vi også godkendt til tilsyn, til tilbudsportalen. Ja. Så der er meget på spil, kan man sige. Ja. Så vi er til, der bliver gået til den her. Ikke? Ja. Det er nødt til at leve op til det, ellers så vi skal leve op til en bestemt, alle institutioner skal leve op til en bestemt standard. Og det er jo noget, der er kommet her de senere år, fordi der har været så mange sager. Og dem kender I alle sammen, alle de der sager med unge, der er blevet misrøgtet på institutioner. Og det er klart, at jeg forstår godt, at man strammer skruen. Og man strammer selvfølgelig også skruen i forhold til kvindekrisecentrene, fordi, tænker jeg, og sådan tror jeg vil tænke i en kommune, hvis jeg skal betale så mange penge for at have familie boende der, så vil jeg fandme også vide, hvad vi får for de penge. Vi vil ikke bare have hvad som helst. Vi vil have noget, der er kvalitet. Vi skal bruge 60.000 om måneden på at have en kvinde kørende, eller næsten 2.000 i døgnet. Så vil vi have noget for vores penge. Det er meget forståeligt. Så det er klart, at der bliver ført tilsyn med os. Og det, vi skriver i vores virksomhedskatalog, det skal vi selvfølgelig leve op til. Det bliver vi naturligvis prøvet på. Og det er vi også parate til. Så vi er velbeskrevet med. Og jeg synes, vi laver godt arbejde. Og
vi er meget opmærksomme på kvaliteten af vores arbejde. Vi er meget opmærksomme på at være veluddannede og på at være på plads og etisk og alle de der ting, der lever op til det, vi skriver. Så det er noget, vi justerer på hele tiden. Så det, der står i vores virksomhedskatalog, at det er også det, vi gør. Ikke? Jeg Så tænker, det er vi holder øje med, det er klart. kravene bliver vel også ændret en gang imellem, altså du siger skærpet, ikke? Skruen Jo, jeg synes i hvert fald, at nu bliver skruen strammet, ikke? Ja. Og det bliver Hvordan mærker I det? Jamen det mærker vi, fordi det mærker vi blandt andet ved den måde tilsynet fører tilsyn på, ikke? Okay. Ved de ting, vi skal leve op til, ved de ting, de spørger om, de ting, de siger til os, og så videre, ikke? Det er mere... Ja, de kan godt komme med, de kan godt komme med nogle anvisninger og sådan noget for nogle ting, ikke? Hvor, så kan man være enig eller uenig med dem i det, og har de nu forstået, hvad det er for sted, og så videre, ikke? Men jeg mærker i hvert fald, fordi jeg har været her så længe, at der bliver naturligvis, jeg synes også, det bliver mærkeligt, hvis man ikke gjorde det, holde øje med, at vi gør det, vi siger, vi gør. Og at kommunerne får valuta for alle de mange penge, de bruger på at anbringe, som vi har i lange baner, ikke? Det koster næsten 2.000 kroner i døgnet at have en familie boende her. Og det er jo klart, at de vil have noget ordentligt. Altså. Vil de så også have, at de føler kvinden ud ret hurtigt igen? Eller? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, det er egentlig mit meget stærke indtryk, at kommunerne er godt tilfredse med det arbejde, vi laver, og også godt ved, at man bliver ikke lige sådan helbredt for det her 14 dage. Nej. Og jeg synes, vi har et godt samarbejde med de fleste sagsbehandlere, med de fleste kommuner. Det vil jeg sige. Altså, det er undtagelsen, hvis jeg ikke synes, vi har et godt samarbejde. Vi gør også noget ud af det, altså. Men de har jo travlt på kommunerne, og det er ikke altid, de lige har tid til at komme til møderne, og vi synes, det kunne være en god idé, og de sidder med mange sager og så videre. Men jeg synes, det giver god mening, at man holder øje med, at det vi siger, vi gør, det produkt, vi synes, vi sælger, det er også hold i den anden. Det er også det, de synes, de får. Vi laver brugerundersøgelser. Dels laver vi brugerundersøgelser med kvinderne. De får spørgeskemaer, når de er flyttet, som de svarer på. Og vi laver brugerundersøgelser hos kommunerne, altså de kommunale sagsbehandlere, og spørger dem, hvordan synes I, at det samarbejde har været. Og dem kigger vi på og evaluerer en gang om året. Hvad er det, de siger? Og hvad er det, kvinderne siger, ikke? Så vi hele tiden kan se, hvis der er noget, der skal justeres. Det er meget refleksion over. Det skal der være. Fordi vi arbejder med mennesker, som har været ude for noget, som man ikke skal opleve. Og folk, der er dybt traumatiseret nogle gange, og børn, der er traumatiseret. Så det skal være i orden. Ellers så skal man sgu ikke arbejde her. Hvis man er parat til det. Altså, vi har da både fået viden om målgruppen, og vi har fået viden om processen, lovgivningsrammerne, vi har fået viden om de professionelle opgaver, og hvordan vi ligesom overlander hinanden og samarbejder, både her på stedet, som også med kommuner. Jeg føler i hvert fald, at det kommer rimelig godt. Vi arbejder sammen også med politiet. Vi har en kvindebetjent, som kommer og udleverer de alarmer, som kvinderne har mulighed for at få. Ja, hvis man er bange for, at man bliver overfaldet til mand ude i verden, så kan man ansøge om at få en alarm hos politiet. Okay. Så vi har samarbejdet med en kvindebetjent fra Gentofte Politi, som vi har samarbejdet med i al den tid, jeg har været her. Hun er fantastisk til at snakke til kvinder. Hun kan noget med de her kvinder. Hun indbyder stor ro, og hun er meget rolig og meget, og hun udleverer alarmer til vores kvinder. Så de har sådan en i tasken, når de går ud herfra. Det giver dem sådan en vis tryghed. Det må man så vi har også et godt samarbejde med politiet. Har vi noget på falderækken? Ja, det eneste, det var lige, at vi går på Hillerød på UCC. Nå, okay. Ja. Og det er jo noget, det hedder sådan et samlingsforløb, hvor at vi så kommer ud i verden, og så bliver det måske lettere for socialrådgivere og pædagoger at arbejde sammen. Ja. Altså, er det noget, du synes, det er en god idé? Det er en god idé, okay, fordi... Okay. Jeg er glad for det tværfaglige. Ja. Dels fordi... man kan godt komme til at gå rundt i sin egen lille andedam og synes et eller andet, ikke? Men her arbejder vi jo meget sammen på tværs med dels i huset, men også ud af huset især, ikke? På kryds og på tværs med advokater. Og, jeg er glad for det tværfaglige, synes jeg,
fordi jo flere, der kan hive og trække og støtte op om, så jo bedre. Ikke? Okay. Og sådan ser samfundet jo også ud. Jamen, Altså, det er okay. vi er jo mange facetterede samfund, og det synes jeg også er et sted, der skal afspejle. Og derfor har vi heller ikke en psykolog ansat. Vi sender kvinderne ud i verden. Ja. Hvis, altså til de samtaler, vi ikke selv fører, som vi Ja. har mange af, så sender vi dem ud. Vi sender dem ud til lægen, vi sender dem ud ud i verden, hvis der er noget andet, end det vi lige er lige af vores spidskompetence her. Ikke? Så sender vi dem ud, fordi vi mener, at det er, altså man kan sige, de skal jo tilbage ud i samfundet. Det skal ikke være sådan en lille isoleret sted her, hvor de kan, altså man er nødt til hele tiden at vide, at kvinderne skal ud og leve derude, og det skal de rustes til. Ja. Det er en god måde at starte på. Jeg synes, det er spændende, når man har flere fag under samtale, fordi man lærer noget af hinanden. Jeg lærer lidt mere om nogle paragrafer, og jeg kan udfylde en enkelt ydelsesansøgning sammen med en kvinde. Det er jeg meget stolt af. Det vil jeg gerne sige meget. Altså, og det er jo meget skægt, ikke? Altså, det var også en af målene med den her sammenlæste eller profiluddannelsen, som den hedder. Det er jo, at når vi engang bliver færdige, så har vi muligheden, og vi har erfaringen til at arbejde sammen med socialrådgiver kender til deres paragrafer og sådan noget, som hvilket gør, at når vi skal ud og arbejde, så skal vi ikke bruge de her måske 10-15 år på at finde ud af alt det her. Og det er jo altså en af de ting, der for eksempel for mig er rigtig, rigtig godt, fordi den målgruppe, jeg gerne vil arbejde med, der er det også noget, hvor jeg skal have en masse indover med kommunen og politiet og andet. Det meste pædagogiske arbejde i dag i Danmark er jo et arbejde, hvor man har kontakter ud til også i børn og voksne. Fordi hvis der er noget med et barn, der skal lave sin underretning, så skal den sendes til en kommune, så skal man have et samarbejde med kommunen. Og jeg tror, at når man bliver vennet til det, så tør man også mere sende en underretning. Fordi man ved, hvor den lander, og hvad de så skal, og man ved, hvordan man samarbejder. Altså man kender til processerne, i stedet for at være helt uvidende helt fra starten af. Så kan man godt blive lidt for sådan. I har slet nogle prøvekaniner. Ja. På den her uddannelse her. Ja, det er den første linje, ikke? Ja, det tror jeg. Nej, de første, de går op her til sommer.